Kæft, så er jeg dummet. Jeg er fandme sjovt. Det er bare fuldstændig vanvittigt. Så mange billeder, der er med nu. Hallo, Philip. Kan vi lige sætte den her i, Danner? Fuck it! Jo, jamen der er en lille siden af. Du kunne da kun komme fra skabsen. Jamen, der er sådan en stol her på el. Gør du sgu da også med min siden her, det er jo fint. Jamen, okay. Vil du gøre det, eller hvad? Nej. Var det ikke sådan noget? Jo, sige, mand. Nej, bare ikke. Philip, prøv at kigge her.